Jamen, vi har gået her og fuldt vinduer. Det ved jeg ikke. Nu har vi, i går lavede vi 50 vinduer, i dag der skal vi lave 50 mere, ikke? Og det er sindssygt smart. Altså, det er bare at sætte en ordentlig kage i kanten af vinduet, så skal den bare skraves af bagefter. Og, altså med en fugeske, eller hvad ellers man kunne finde på. Eller en gummifuge, hvad fanden de ellers skulle have, så kunne man ikke gøre det på samme tempo. Det går rigtig stærkt.